Hej derude, og velkommen til den her video. Næste video i videoserien Danmark rundt efter karper, suder og stør. I dag er jeg taget med Mikkel. Mikkel er lige nået varme med kaffen inde i huset og bag os. Og vi er taget ud for at se, om vi ikke kan fange sude. Mikkel har du helt sikkert set i nogle af mine andre videoer. Han er rigtig dygtig gedefisker, men han er også faktisk rigtig dygtig til at fange sude. Så Mikkel har taget mod til den her lille skovsø, som han kender rigtig godt. Og så må vi se, om vi ikke kan fange lidt suder herude. Og nu er der fisk, så du vil have lød til den. Wow, første fisk på. På boilies. Ved du hvad det er? Kan du mærke hvad det er? Det er ikke ret stort, tror jeg. Kan jeg lige stille den? Jeg skal lige hente et net, fordi det kan jo være, det er den første suder. Ja, der er træk på. Ja, det er sgu nok enten en karpe eller en suder. Kæft fisk. Hvad er det? Det er suder. Hvad er det? Det er en suder. Det er en suder. Det ligner det. En god en endda. Ja! Hvor er det fedt! Ej, den har nogle skader for noget. Ja, gede. Gede måske. Hvis du Har du den med, kan du sige? Ja, den er ikke i den. Nej, men må ikke det. Lad os prøve at se. Så bare vi bare svinge bagefter. Det er 3,4. Det var super fedt at kunne vise min første suder frem. Et rigtig flot eksemplar på de 1,5 kilo, når nettet det var trukket fra. Den får selvfølgelig sin frihed igen, så den kan komme ud og vokse større. Og så skal stangen ellers bare tilbage i vandet med den bøjle, som jeg nu fisker med. Og så er det bare at håbe på, at den næste suder snart kommer og hopper på. Men det er fordi jeg har den der stopperen på, ja. Nå, du har sådan en snor bagpå. Ja, men det er fordi den er bygget til at skulle sætte hår på. Og så sådan en floss, ligesom tandtråd. Så er det sådan lidt til eller til karpe. Fuldstændig. Ja. Det er bare almindelig ligesom hair rig, ikke? Jo. Nu prøver jeg bare lige at putte arm på krogen. Det kan godt være at vi kan få noget på det. At arm på krogen, og så har du fået en lille tvivl på, selvom man kan se det her. Jeg har bare en svivel. Det her det er meget simpelt jo. Bare en lidt stor svivel til at trække det ekstra ned med, og så et lille bly, der kan glide, og så på en meget lille stang. Altså, ja. Suderne, jeg synes faktisk også, at suderne er en overset fisk, ikke? Der er rigtig mange, der ikke sådan, altså... Fisker efter dem, ja. Ja, det synes jeg ikke. Ja. Og det er faktisk, jeg tror, at Danmarksrekorden den er over 5 kilo. På suder, det er ret vildt faktisk. Vildt. Og jeg vil sige, på en almindelig lille stang, ikke? Så de er stærke. Så de er... Det er jo en karpefisk, ikke? Ja, lige præcis. En karpefamilie. Så er vi i gang. Mikkels har en stang helt over til venstre, og så en hernede. Og jeg ligger lidt her med noget majs. Og så prøver jeg med noget bøjlis herovre. Så vi både prøver karpe og suder. Så bliver der ringet om til noget flodstop, eller noget flod. Flod, ja. Flodfiskeri. Bare for at prøve noget andet, ikke? Ja. Vi har fået én fisk på hvad, en halvanden, to timer? Ja, stod også for sent op, ikke? Så er vi jo lidt sent ud, men det er også lidt køligt herude nu. Der går nok lige en halv måned måske, før de sådan rigtig er i. Ja, før det sådan er nemt at komme til dem, tror jeg. Ja, men god idé at have det afvekslet med at prøve lidt nyt. Så nu prøver vi. Prøv med noget fladfiskeri. Nå Mikkel, hvor lang tid har vi fisket? Nogle timer? Klokken er 9:30. Vi har været nogle timer. Mikkel laver stadigvæk kaffe og gård. Ny kaffekop. Ny kaffekop. Vi fisker på timer. Det har givet en fisk til mig. Den kom ret hurtigt. Ja, faktisk. Ja, det gik ikke lang tid. Lige præcis på nogle jordbær boilies. Mikkel fortalte mig, at hvad er det er sødt, de godt kan lide. Sødt af suder, ja. Som regel.
Så jeg valgte at tage noget af det, jeg lige havde, og det var sådan en der pose. Og det var altså det, den hukkede på. Ja. Og, altså, jeg fisker jo som regel bare med majs. Ja. Majs, det er let tilgængeligt, og så er der jo chance for det hele. Ikke? Der er også chance for, at vi kan få en karpe her, men vi ved godt, vi er lidt tidligt ude. Ja. Det er stadig lidt køligt. Ja, der er men lidt altså, koldt om søen, ikke? Og vi har fået en fisk. Ja. Eller du har taget nogle, den havde nogle skader, ikke? Men de var ikke voldsommere, end vi godt ville sætte den ud igen. Vi mente, det var for farligt. Der var ikke noget af det. Så, men nu kommer solen lidt igennem, og det satser vi på, at det lige kan måske hæve temperatur bare lidt. For det er faktisk koldt i dag. Det er godt, Mikkel har taget det telt med her. Fordi taget lægteltet med. Så vi kan tage læg, fordi det er altså halvkølt. Jeg tror, det blæser tæt på 10 meter i sekundet nogle gange. Ja, det er tæt på, tror jeg. Der er ret åbent lige her ved den her sø, vi fisker i. Så. Ja. Men vi kæmper videre, så ser vi, om vi ikke kan... Ja, vi skulle helst gerne lige have en mere, ikke? Eller to. Du skal jeg vil også gerne fange noget. Du skal også lige have en, så... Har Mikkel en udfordring? Det bipper. På begge hans stænger. Det bipper på begge stænger. Vinden har drejet lidt, men altså mange af de bipper, det er... Noget af det kan godt være vinden, men vi havde lige før, der var der altså rigtig mange. Og så plejer det altså at være... Mikkel fisker med majs, så det er lidt mindre. Jeg fisker jo med de her bøjlis. Det kan være skaller, der er lidt større skaller, der er hen og flytte på majsen. Der fisker vi med lidt forskelligt for at prøve det. Jeg har sat bøjlis på begge mine stænger nu. Jeg har jo relativt tung fly på denne her. Ja. Ja, så der skal noget til at trække. Så hvis nu den har kroget sig selv en ikke så stor skalle, så kan den ikke måske flytte blyet så meget. Nej. Så den skal kun give sådan en lille bip en gang imellem. Hvis den har kroget sig selv, ikke? Ja. Jeg synes også, det virker som svinger, som går opad, så den løber ud af, og det burde være modsat, hvis det er med vinden, som vinden påvirker nu, ikke? Så burde den jo trykke den indad, kan man sige. Den hopper lige lidt op, så... Vi holder øje, så satser vi på, at der snart kommer en fisk mere på land. Det var lige godt. Det er højst sandsynligt skallerne, der løfter rundt på det dernede. Der er i hvert fald mange markeringer på den der. På Mikkels stang nu, så der var vi ikke i tvivl nu. Der stod den meget, og vi kunne se den hoppe. Den er under vandet nu, ikke? Ja. Ja, den er godt trick, hvis du bliver irriteret over, at du har for meget vind, den påvirker. Så kan man gøre ligesom Mikkel gør nu. Han har sat stangspidsen. Ja, helt ned i vandet faktisk, ikke? Ja, sådan så den ligger lige under overfladen faktisk. Fordi så tager vinden altså ikke fat i den. Får den ikke fat i den? Nej. Så hvis man bliver træt af at høre på de bip hele tiden, så... Ja, eller også skal man have en hænger, ikke? Som ikke bliver påvirket lige så meget vind. Jo. Så er man helt sikker. Så... Men Der var noget der. Ja. Det er altid sjovt, når det bipper lidt. Altid Det skærper lige opmærksomheden. Men det er altså... Det ville også have været praktisk at fiske suderne på flodet, men det blæser simpelthen det blæser for meget. Det så den der er jo bare standard karpedag. Du har prøvet med noget flod i hvert fald, men det blæser, nej, det blæser for meget. Der er for meget vind, så det kan vi ikke. Vi kæmper videre. Ja, det skal nok komme. Mikkels rig. Majs poppet op, så de løfter sig fra bunden. Vi sidder og lægger lidt slagplan nu. Om vi skal fortsætte her. Vi har været her i en 4 timer nu. Fået den ene fisk, haft det på enkelte bip. Så vi overvejer kraftigt at køre til et andet sted, og så prøver at give nogle timer der. Nu ser vi. Så er vi kommet til et nyt spot. Ja, det er skidt. Mikkel er lige ved at pakke hans stænger ud. Jeg troede, det var smart lige at klappe den sammen. Ja. Vi prøver et nyt spot. Danne døde lidt hen. Nu prøver vi at finde en sø, vi aldrig mere lag. Så nu ser vi, om det kan give lidt fisk. Vi ses dernede, vand. Tror du... Jeg har ikke tændt min melder. Nej, jeg tror bare, jeg sætter den på. Jeg tror godt, vi kan se det. Nå, vi ser den løbe ud. Så er sluttet en fed fiskedag. En halv fiskedag i hvert fald. Ah, tæt på en hel. Vi har været ude og prøve at fange sude, og det lykkedes jo. Jeg fik min første sude. Det var super fedt, så hele missionen lykkedes. Det var Mikkel, som er guide der. Han kan altså ikke kun fange gedder, han kan altså også fange sude. Ja, det er ikke i dag. Det er faktisk kun dig, der Nej, det var kun mig der, men han var dygtig til at guide. Jeg håber, I har lært lidt af de tips og tricks, som der har været i videoen. Og hold øje med næste video, når den nu kommer ud her på kanalen. Ellers så håber jeg, I har haft en god dag derude, og glæder til, den næste video kommer.